Problems have been resolved. Oh, Jensen? Hallo? Yes, Menno Jensen? Tak. Nå, det er en forkert nummer. Det er nok en af stønderne. Jamen, det er nok en af stønderne. Sådan nogle har jeg jo også. Nå. Sådan til stønder. Du ringer op og stønder. Nå, nå. Nå, det er den kaffe, jeg var i gang med at lave. Hej, Asger. Hey. Bare kom herud. Nå. Vi sidder her og venter. Stadigvæk. Ja. Hvad er det, du har med hjem? Ja, hej. Har du champagne med hjem? Det tror jeg ikke, der bliver brug for. Nej, jeg har regnet ud. Det tror jeg ikke kommer. Bare stille. God velkommen. Jo, tak skal du have. Ja, tak skal du have. Det er min første. Det er din gamle. Er det et billede af mig, så skal der stå. Ikke, nu falder du nok ned. Nu læser jeg det hele. Ned med nasseriet. Ned med skatten. Op med gamle, syge og fattige. Op med erhvervslivet. Op med København. Op med Øresundsbroen. Men det skal så være uddybet, fordi der er jo selvfølgelig... Ja, nu skal det. Men så uddyber jeg det jo. Ikke? Og så skrev jeg det bare igennem hurtigt. Det fylder en side, men altså, det skal selvfølgelig koges ned. Ikke? Ja. Men jeg synes, jeg vil forklare det, jeg mener med skatten skal ned. Ikke? Altså, at vi skal have skattelettelser i stedet for lønstigninger. Ikke? En kopi, så du kan... Ja. Jeg er i chok bagefter, men nu har jeg jo slet ikke set Connie Hedegaards, for det vil jeg med vilje ikke, vel? Og det er sikkert noget andet, end du er vant til. Ja, det er, det vil jeg nu ikke så meget sige, men dog en rettelse til det, og det er det punkt 5 om op med København. Ja. Og der må du altså hele vejen igennem skrive Københavnsområdet. Københavnsområdet, det er rigtigt. Det skal slagtes. Kom lige herhen alle sammen. Det er alle, mine søns skolekammerater, der kommer her. Ved I hvad? Nu skal I lige høre her. Vi laver radio, og I må ikke komme ud denne her vej igen. I må simpelthen love det at være dybt stille, ikke? Fordi vi bliver nødt til... Vi tager lige det her igen. Kan I ikke skåle båndet foran? Ja, okay. Nu skal jeg altså lige sige til de der unge. Oliver, jeg mener det altså virkelig, hvor de går ud i køkkenet, og så lukker I døren. Det bliver jeg meget blive skrabt lige. Du kan bare høre. Bare give dig tid. Vi skal jo lave en ordentlig radioudsendelse. Der er himmelvid forskel mellem bingo-underholdning og dansk politik. Hvordan har folks reaktioner været på, at du er blevet politiker? Jo, altså det er nok mere... Jeg har selv nogle lidt problemer, fordi jeg vil gerne lægge noget afstand til det der bingo, og jeg har ikke bare lænet mig tilbage og regnet med at blive valgt, fordi jeg... Det er kendt af så mange. Der var jo noget med 54% af befolkningen, der så Superchancen. Det er nok den mest sete underholdningsudsendelse, vi har haft. Så fordi jeg har spillet bingo i 10 uger, så skal jeg jo ikke have det der bingospil raslende efter mig som en tom konservesdåse. Det nægter jeg. Så jeg gør alt for at skabe en afstand til det. Men jeg går ned på gaden, ikke? Eller nummer 40, ikke? Nummer 40, altså noget, eller 47 er det, de råber. Vi har ikke færdige pladser, så sæt dig, hvor du vil. Nej, der er min plakat herovre. Ja, det var det, vi ville vise dig. Kan man bare jeg se. Jeg har lægget vandet hele dagen for at være hæv i land. Ja, det er Gud, det er mig. Ja, det er jo helt overvældet. Bare en fed annonce i BT i morgen. Jeg betaler den selv. Men der står Susanne Bjerrehus, hvem ellers? Det er jo Slytters kampagne, den går på Slytter, hvem ellers? Det er jo et godt slogan, men så på lørdag, så står der hvem ellers? Spørgsmålstegn, og så nedenunder, så står der Susanne Bjerrehus. Må vi se, hvordan de tager den. Men det er min kredsformand. Det er hans idé, det er hans ansvar. Han er en værre en.
Det er irriterende, at man ikke har en masse penge til annoncer. I starten der var jeg helt imod alt sådan noget. Men for de ting, jeg har for ham, som jeg sagde til en. Asger og jeg, han mener om erhvervslivet. Åh, hvor er den fin. Ja, ja, men hov, lige dig blæk. Lige dig blæk. Det var flot. Vi skal navnet, for det første er der stavefejl i navnet, ikke? Nå jo, så synes jeg, vi skulle gøre det, at vi lavede det C lidt mindre, så vi fik navnet større. Ja, se, lille bitte hernede, det har du ret i. Ja, på størrelse med det, som der er i de andre, ikke? Ja, fordi det er lige meget med C'et. Det skal bare helt dernede og være minimalt. Og Susanne Bjerrehus... Ja, vi skal være lige så stort, som det er i de andre annoncer, der ligger de andre for din... Med de ældre mennesker. Og jeg har altså fået nogle gode råd rundt omkring fra, at jeg skal røre de der bingo-bolte. For det vil virkelig ligesom stå ved med Svend Auken, der gerne ville ud og sige goddag til Anker og gislerne. At det er som om, jeg slår plat på det, ikke? Men jeg ved ikke, om hvor stor en for... Altså, det er jo også synd for dem, hvis de har glædet sig til det og sådan noget. Ja. Ja, for jeg ville så gerne have gjort det for dem, ikke? Ja. Altså normalt så vil jeg sige, at jeg er fuldstændig glad, hvad folk tænker om mig. Jeg synes, det er helt urimeligt, at jeg ikke kan gå ud og spille bingo gratis med nogen, hvis jeg har lyst. Det irriterer mig lidt at komme ind i sådan en spændetrøje, men på den anden side, når nu alle, der er ikke en, der synes, det er en god idé, så... Det er sådan, man skal tænke på nu, ikke? Jeg var lige ved at skrive det mest edende, onde brev. Det er bare Asger, han mener. Ja, ja. Ja. Nej, men han ved jo meget med at være med. Jeg er ikke meget for det, du. Der sker ikke en skid med den her. Er det rigtigt? Jo, det er stadig Susannes navn forkert til brevstemmer. Der er delt et u med i. Rigtigt? Ja. Derefter har lavet... Det jeg ringede, så det tog de mig meget ilde op, men der var noget med 10 partier med. Nå. Og så tænkte jeg, de sidder bare og snakker og snakker. Ligesom. Jeg havde ligget derhjemme og hvilet ud. Men det skal man altså også passe på, fordi så pludselig så kører man sur ind og bliver irritabel og sidder og riser og mister det der overskud. Så virker altså dårligt, ikke? Jeg siger ja til alt, ikke? Fordi nu skal der bare... Skal der bare... Altså alt, hvad der kommer, ikke? Så ved jeg bagefter, at jeg har gjort alt. Det er det afrigtigt. Bare en varm, det her. Så er det ikke stress. Det er overhovedet ikke noget med valgkampen at gøre. Det er fuldstændig det samme, som du lader, at de skal male på mig bagefter. Jeg er rigtig glad, det var ikke rigtig glad. Er nogen, der gider lige lukke op? Jeg ved ikke, gud jo, klokken 7, der skal jeg lave noget lokal radio. Bare jeg ved det, men det skulle vi nok kunne nå. Den står 1-1. Den står 2-1 til mig. Vi har fået til at... Han fik kun 1.472 stemmer.
Men fordi han får alle listestemmerne ude i Glostrup, så kommer han ind, ikke? Og jeg havde 3.517 stemmer. Men jeg kommer ikke ind, fordi Glostrup er så stor, ikke? Ja, det er et åndssvagt system. Ja, Kaj, de bare fik tredjepladsen. Og der kun derude. Du må gå ind og give din mand. Nå ja, Asger skal lige have en. Gør lige ind og giver mig. Asger? Hospitals are in a state.